Forestil dig, at jeres parforhold det er som en tømmerflåde. En tømmerflåde er sådan cirka det modsatte af en luksusjagt. Der er ikke nogen GPS, der er ikke nogen autopilot, ingen redningsbåd, der er ikke nogen kontakt med omverdenen, der er ingen sociale medier, der er ikke nogen mobiltelefoner. Så derude der er I dybt afhængige af hinanden. Der er kun jer to, og det I har brug for, det er jeres evner til at kommunikere med hinanden. Problemet er for de fleste af os, for mange af os, at det har vi simpelthen ikke lært hjemmefra. Det kan godt være, at vi har haft kærlige forældre. Det er ikke alle af os, det er ikke os alle, der har det. De har i hvert fald ikke altid kunne vise os vejen i forhold til at kommunikere både kærligt og ærligt, konfronterende og nærværende. Det som mange af os har lært, det er at tilpasse os, at forklare, bortforklare, og tie stille og skubbe hinanden væk. Det vi ikke har lært, det er ofte at vise, hvad det er, der foregår indeni, og hvad det er, vi oplever. Der er to afgørende former for sansning, som vi har brug for. Den ene, det angår den indre sansning, det vil sige det, som foregår i kroppen og i følelserne. Eksempler, jeg bliver urolig nu, jeg bliver træt, jeg bliver bange for at miste dig, jeg får lyst til at trække mig. Alt det her kan man faktisk godt undgå at sige, eller sige ordløst, og det kommer ud som kritik, som stilhed, som en kontrol. Altså vi kan have de følelser uden at tage ansvar for dem. Partneren forstår det ikke. Partneren forstår kun, at stemningen ændrer sig. Så har vi brug for at kunne bruge den ydersansning også. Det er alt det, der sker omkring dig. For eksempel, vi har for travlt. Vi sover for lidt. Økonomien er alt for presset for os lige nu. Der er nogle gamle konflikter, som vi slet ikke får snakket om. Der er rigtig mange af os, som sejler i uvejr, uden overhovedet at tale om vejret. Eller for at bruge et andet billede, ikke taler om elefanten i rummet. Så man kommer til at gøre hinanden til problemet, i stedet for at se på det ydre pres og tage ansvar for det indre pres. Det, der er livsvigtigt, når man er ude på tømmerflåden, det er, at der er nogen, der siger højt, nu er jeg ved at være færdig. Der er en storm på vej, fordi ellers så tror den anden, at du er ligeglad, altså ikke overbelastet. Det er noget, der skal læres. Det er ikke noget, vi bare kan. Så det er en træning, som i virkeligheden kan tage mange år. Og det er ikke et udtryk for svaghed, men det er udtryk for styrke, at man kan stå i sin sårbarhed. Forskellen på ærlighed og sårbarhed er, du kan være ærlig og sige, du gør mig sur, eller du pisser mig af. Men sårbarhed er at sige, når du trækker dig, så bliver jeg bange for, at jeg ikke betyder noget. Sårbarhed, det er lige med navigation, det er ikke svaghed. En konkret øvelse, du kan lave hjemme. Næste gang noget strømmer til, så kan du stoppe op og sige, hvad mærker jeg lige nu indeni? Hvad ser jeg ske omkring os udenfor? Og hvad vil det modeste være at sige højt? Det er ikke nemt at lære de her ting, men det er sådan, at to mennesker navigerer sammen, når de er på en tømmerflåde, og når man er i et stærkt parforhold. Det kan man gøre i stedet for at overleve ved siden af hinanden. Hvis du har nogle kommentarer til den her video, så er du velkommen til at efterlade dem her under.